Du har skruet helt om på den rigtige kanal, Glade i Aabenraa. Og vi er glade os til at præsentere nogle programmer og indslag i den næste halve time fra den virkelige verden. Jeg hedder Poul. Og jeg hedder Tobias. Og vi skal ud i den virkelige verden. Men hvor er det egentlig, vi skal hen, Tobias? Vi skal blandt andet ud, i en tur i skoven, hvor vi skal ud, hvor der er noget, hvor vi skal ud på noget skattejagt. Så skal vi ud og se nogle helt specielle kaniner. Og så skal vi også en tur op til Kolding. Og så skal vi vist i køkkenet med noget levende mad. Vi starter ude i skoven, hvor Brian Jensen var på skattejagt. Så har jeg 4 meter til den, så den peger lidt den her vej over her. Jeg har en idé om, den ligger lige her. Et eller andet sted. Skal jeg lige, så jeg kan komme ind og kigge. Ja. Jeg hedder Brian. Og jeg er geokasser. En geokasser er en, der finder små skatte ud fra et koordinat med en GPS. Jamen altså her der kan man se den placering, hvor jeg står på PT lige nu, og så hvor kassens placering er, og hvor langt der så egentlig er til kassen. Der er 188 meter, og hvad retning man så skal. Hvad retning skal vi nu? Nu skal vi herover, som hvis jeg står her, så skal vi lidt den vej over af, mod sydøst. Jeg har en idé om, når man har geokasset lidt, så ved man jo lidt, hvad man går efter. Jeg har en svoger, der startede med det. Og så kom min far og min bror. De begyndte også at geokasse, og så har jeg været lidt med dem og lidt med min familie og sådan noget. Og så har jeg lært andre geokasser at kende ved at være med ud til nogle event og forskellige ting. Det er måske dumt, at vi skulle måske have taget stien i stedet for. For det er temmelig fugtigt det her. Men så går vi tilbage. For så tager vi stien i stedet for det her, det er temmelig fugtigt for skoene. Så går vi op og tager stien. Den sværeste, jeg nogensinde har været med til at finde, det var nede i Tyskland. Så var jeg sammen med min storebror og en anden kammerat, hvor vi skulle finde koordinat på de der bomme, når togene, hvor togene kører. Der skulle vi læse koordinat på den. På hver sin bom, på hver sin side for at finde kassen. Det var sjovt. Fordi så kunne vi ikke andet end når togene de kom, så før kunne vi ikke læse koordinat. Det er skattejagt, og det er skattejagt, hvor man også får rørt sig rimelig meget, fordi det kan være forskellige terræn. Og du kan også risikere at skal ud og have noget udstyr til at kan finde det, fordi noget af det kan være om natten. Hvis man gør det om natten, der er noget af det her natcaching også. Så skal man finde sådan små magneter, ellers lysende trekanter. Og der, jeg ved faktisk, at her, vi har haft en, der har været at fortælle her, hvor jeg bor, om det også i vores klub. Og han har vist lidt om natcaching også. Det er rigtig sjovt. Jamen, der skulle gerne være en logbog i hvert fald. Men om der er bytteting, det ved jeg ikke. Det må vi se. Det er ikke alle, der har fyldt sig lige meget bytteting i. Jeg har så ikke noget at bytte med i dag, hvor jeg er ude at finde. Hvad kunne det være, der lå at bytteting i? Det kan være en nøglering. Det kan være viskelæder og forskellige ting. Altså, det er lidt forskelligt, hvad der er af bytteting. Hvad har du normalt med? Jamen, jeg har haft blyantspidser og sådan nogle ting. Det har jeg haft liggende i mine kasser blandt andet til at bytte med. Også for børnenes skyld. Er der mange børn, der geokasser? Ja, de geokasser jo sammen med deres forældre. Det er også en børnehobby. Altså, de elsker, jeg ved, mine niæser, de elsker virkelig at være med ude i geokasse. Og de vil også gerne finde det, helt sikkert. Så nu har vi 76 meter ned til den. Ja, nu er jeg lige på vej ned til min egen geokasse, som ligger hernede ved spejderhytten her i Aabenraa. Jamen den her lampe her, der ligger den, som DDS, den hedder jo DDS. Hentet på den hedder lygte, og det er fordi det her det er jo en lygte. Og der er jo så godt nok to, så det kan jo godt være lidt svært. Det er sådan en lille en her, det er en mikro, som bliver den kaldt, og der ligger en lille logbog inde i. Så kan vi lige prøve at se, om der har været nogen, der har skrevet i den her for nylig. Og det er der, kan jeg se. De har valgt at skrive på tværs af den. Der er en, der har logget den her den 28. i 12.
og det er den sidste, der har lukket den, kan jeg se. Så der er ikke så mange, der har lukket den, siden jeg har været op og skiftet logbog sidst. Så nu skal jeg snart til at lede, fordi nu har jeg under omkring 45 meter ned til den. Jeg har en, og ved træet, så har jeg en idé om, når man selvfølgelig, som man har geokastet lidt, så har man jo lidt idé om, hvor man skal lede fjernvarmeværket. Fjernvarmeværket, der er her, det lille fjernvarmeværk. Og nu har jeg 24 meter til den. 20. Skal vi se. Så den vil gerne den vej. Det vil sige, nu skal vi altså ind og kravle lidt. Så har jeg 4 meter til den, og så den peger lidt den her vej over af. Og der stod et træstup, så har jeg en idé om, at så har vi... Den skal ligge lige her omkring. Og selvfølgelig koordinat kan jeg godt svinge lidt. Så der står i træstup, og det er en madkasse størrelse. Så hvis vi så kan den ligge lige her, hvor jeg står, og den kan også ligge længere heroppe. Men jeg har en idé om, den ligger lige her. Et eller andet sted. Skal jeg lige, så jeg kan komme ind og kigge. Der ligger den ikke. Se. Altså kun er det der cirka her. Så den kan jo ligge, og det står i træ. Det bliver godt nok lidt beskidt. Men det er sådan der. Der skal være mellem 150 og 200 meter imellem hver kasse. Og det kasseejeren her har nok synes, det var spændende, at grund til den kasse, den ligger her. Det er fordi, der er et gammelt fjernvarmeværk her, eller fjernvarmeværk hernede. Og det er jo også, og der er jo, det er skovområde. Så det synes han jo også er for at vise stedet. Så gør man det, at man lægger kassen ud. Og så søger man, altså her der har han fået lov, der har spurgt fjernvarmeværket, om han må lægge den her. Og det har han så fået lov til. Og så finder han koordinat, så det passer. Skriver han ind på hjemmesiden til Sweetview, dem der sørger for, at kassen kan blive frigivet, om det, at han kan fortælle os til at lægge kassen der. Og lige så snart den bliver frigivet, så kan folk jo så gå ud og finde den. Så det er jo, og det kan jeg godt gå et døgns tid eller to, inden den bliver frigivet. Nå, den er jo sådan set fundet, fordi den ligger spredt her. Der er nogen, der har ødelagt den. Det er jo skidesund. Og den lå jo så lige her. Det var der, jeg skulle finde den også. Nu ligger den herinde, hvor den hører til. Og så skriver jeg, når jeg lokker den nu her lige om lidt, at kassen er våd, og at den lå spredt ud over det hele her. Blandt andet der, hvor jeg bor, der var det jo plejehjem for noget tid siden, der var der en, der arbejdede nede i det køkken, inden klubben den kom til. Hendes mand og hende, de geokasser, og det fandt vi ud af, så fik man en god snak om det, så var de nede og fortælle om det, og jeg synes, det er spændende også, at man oplever, når man har været ude og møde nogle af dem også, rundt omkring, når man er ude og finde noget. Jeg har blandt andet været med til, hvor vi kom ud, så var der en anden, der var ved at lede samtidig med, at vi kom, og så hjalp man hinanden med at lede. Og det er det, jeg synes, der er fedt ved det. Det er geocaching. Er altid noget værd. Det synes jeg, I kære ser, skal prøves foråret. Men det kan være, at I finder en skat ude i skoven. Men nu skal vi en tur ud i køkkenet, hvor de to mandehørmer, Paul og Simon, de har valgt at udfordre sig at spise noget helt bestemt mad. Og det smagte lækkert. Hej og velkommen derude. I dag skal Paul og mig smage eksotisk mad, så det bliver spændende. Og hvad der gemmer sig inde bag denne her, kan du se mere senere. I Mandehørm! I dag skal Paul og mig udfordre hinanden i noget mad, som de fleste ikke forbinder måske noget med mad. Det er lige fra havet. Til faktisk til haven også. På junglen. Ja. Men reglen er, at vi skal se, hvem der kan spise flest uden at knække sig.
Og man skal række tungen, når man har spist den hele op. Ja. I dag, det dyr, vi skal starte med, det er fra havet af. Faktisk fra de danske haver af. Og krabberne elsker at spise det. Lad os gætte, hvad det er. Det er blåmuslinger. Og det kan jeg også godt lide. Kan du godt lide dem her? Ja. Hvad tror du, de smager af? Det smager af blå, og så er det muslinger jo. Det smager af blå, og så er det muslinger jo. Ja, men skal vi bare gå i gang og så sige skål, og så prøver vi at se, hvad det er? Skål i skivet. Ikke værst. Nej. Kan du beskrive, hvordan du synes, det smager? Det smager rigtig godt. Ja, men lidt mere i dybden. Det smager som muslinger. Det smager rigtig godt. Jeg kan godt lide, den smager. Hvis man skulle forbinde det med noget, så synes jeg, det smager lidt af makrel, røget makrel. Så det er faktisk rigtig lækkert, det her. Det synes jeg. Hvordan havde du med at spise det her på? Rigtig godt. Skal vi ikke tage en tur i haven? Jo, skal det ikke det, Simon? Det er jeg frisk på. Ja. Kan jeg se, at hvis I bliver lidt sådan småsulten i haven og det, så har vi et tip til jer. I kan jo bare gå i gang med at finde snegle. I kan finde dem i jeres kompostbunke, I kan finde det i blomsterbed. Eller hvorhen I nu har. De skal bare have 10 minutter i ovnen på 200 grader. Og så skulle det være klar til at sige nam nam. Nam nam. Og velbekomme. Skål. Skål. Det er ikke værst. Nej. Det er ikke det værste. Men hvad synes du, det smager af? Ja, snegle. Kan du beskrive, hvordan du synes, det snegle smager? Det smager bare en rimelig godt. Jeg synes, det smager lidt af lidt streg af jord. Er det bare mig? Nej, det smager jo praktisk. Det smager praktisk godt. Jeg kan godt lide det. Jeg vil hellere smage den frisk snegle ud fra haven af. Det kunne være mere morsomt. Det ville være appetit med alt det slim der, Paul. Og spise alt det. Nej, de skal jo bare skyldes. Ja, det må jeg huske. Hvis I har lyst til en lille snegle for at tage ind der, så skal I bare lige have fået renset dem og skyld dem, og så er de klar. Paul, hvordan har du med mange arme? Kender du noget til det? Nej, jeg har kun to arme, Omsen. Men det dyr, vi skal til i dag, det er også for havet af. Og for de danske have, det er faktisk blæksprutter. Spruttede i blækket. Hvordan tror du, de smager, Paul? De smager blæk. Hvordan tror du selv? Jeg tror, de smager sprutte. Det er engang blæksprutte. Nu må vi se den lille fætter. Han... Au! Op, au! Skål, Paul! Skål. Den smagte eddermame ikke godt, bro. Føj for helvede! Den ser jeg. Den var ikke lige min cocktail. Den var for rå. Den skulle vist have været stejt på panden. Det tror jeg også. Den var meget gummiagtig. Jeg kunne slet ikke tykke den i stykker. Skal vi have noget gummi eller hvad? Ja. Så ved de da i hvert fald, hvis de mangler noget beskyttelse til i byen, så kan de bare tage en gang blæsbrud, men det er lige så godt til gummi. Så det siger jeg, det var ikke lige Paul og min cocktail. Den var hurtigt ude, for det var lidt for meget gummitarsen. Det var altså god hus. Nå, men vi er jo færdige for i dag. Nej, vent lige, Paul. Vi har da glemt hele junglen i dag. Har vi det? Ja, prøv at se, hvad jeg har her. Sådan vi snakker om før, vi har en lille surprise til jer, siger jeg. Paul, hvad tror du, det er her i? Forårsruller? Ja. Er det forårsruller i junglen? Nej, det tager vi. Flagmose? Ja. Nej, det er heller ikke det, Paul. Det er i faktisk... skumformat. Den her ting, der er her i, det er noget, faktisk mange dyr godt kan lide. Fugle og edderkopper, eller insekter, eller hvad det nu er. Aber elsker det også. Men det er faktisk... Larver. Er det labre larver? Ja, måske er det labre, det ved jeg ikke helt. Men... Jeg skal bare ikke nyde noget. Vil du prøve at dufte? Nej! Nej, de lugter af supermås. De lugter som... Men Paul, er du frisk på at spise den sådan nu? Nej. Okay. Paul, jeg har snydt lidt. Nu lad os få dem her væk. Jeg har snydt lidt, Paul. Jeg har skaffet nogen, der er knap så sprændende. Jeg har skaffet nogen, der er døde. Skal vi se her.
En lille sprutferie. Du skal ind med fylde i. Værsgo. Nej tak. Nej, Simon. Jeg gør det ikke. Er du spændt på, hvad det smager? Tør du ikke? Jeg tør ikke. Tør du ikke? Nej. Og, det er... Og så er jeg ærlig. Det dufter faktisk af popcorn. Den dufter ikke, Mads? Det dufter i hvert fald ikke godt, da. Må du ikke tage en lille bid af enden? Bare en lille bid af enden. Det smager da bagdel. Prøv at se, hvad jeg har her. Er du frisk på en levende? Tør du? Nej. Og tag sådan en her. No go. Så nu er jeg altså ikke en mand. Jeg tør simpelthen ikke den der. Og det er jeg ærlig. Det kan godt være, at det er måske en for stor mundfuld, Poul. Jeg tør sgu heller ikke sådan at lige tage dem her. Jeg tror, hvis de smager lige så rædselfulde som de andre, det gjorde, så tror jeg bedre, at det er billig værd. Det ja. Må vi tage en anden god gang, Poul. Så. Skal vi så lade dem her skåne lige, og lade dem få lov at hygge sig over med de andre? Værsgo. Og til jeres brødre. Og der er en, der bare vil stikke af der. Værsgo. Godt nok kunne vi ikke lide flæksbrødder og ormene, men vi kunne da lige lade andet de andre to retter. Ja. For at skylle smagen ned, skal vi lige tage en enkelt en så her. Så skylder vi det ned, og så siger vi tak for kampen. Tak for kampen, Olsen. Og det er det, vi havde til jer, ser det i dag. Så hvis I er frisk på at prøve det selv, så siger jeg bare god appetit og skål. Vi er nødt til lige at stoppe jeres rulletekster. Vent lige hurtigt. Det var måske, lige nu havde vi ligget så meget op til de der melorme der, eller larver. Men det var måske ikke så mandligt af Poul og mig med det her. Så nu har vi... Men vi er jo kyllinger på ingenting. Så nu tager vi dem her, og så skåler vi på en mand. Skål du. Ha' det godt derude, ser jeg. Til næste gang i Mandehørm. Er du helt sikker på, at det smagte godt, det der levende mad, Poul? Ja, for jeg har faktisk en regnorm med til dig. Det er lige noget for mig. Hej, vi skal en tur i Kolding, til Kolding, hvor Brian Jessen han prøver at kæmpe sig igennem en miniby. Hvad laver du? At lege kæmpe. Nå, det er da også meget sjovt at lege kæmpe. Hvorfor gør du det? For at interessere mig meget for Kolding, for jeg er familie her i Kolding og har leget her som barn. Nå, jamen, kunne du tænke dig at vide noget om Kolding Miniby? Ja, det kunne jeg. Jamen, ved du hvad? Jeg kan en masse sjove og gode historier om Kolding. Hvordan kom I på at lave den miniby? Jo, nu skal du bare høre. Der var et ægtepar, som tog ned til Holland, og så i en by, der hedder Maruridam, der så de en miniby, og da de så kom tilbage til Kolding, så tænkte de, sådan en vil vi sørge med os her i Kolding. Og så skaffede de folk, og til sidst så var der 17 mennesker til at starte Kolding Miniby. Og den blev, det blev startet den 22. oktober 1996. Prøv at se det skilt deroppe. Ja. Kan du se, hvad der står? Der står Horsens Tugthus. Ja. Og så er man tænker, Horsens Tugthus, vi er der i Kolding. Ja. Men hvis du så læser rigtigt på skiltet, så står der oplæring og udsalg fra Kromer Goldsmiths fabrikker og Horsens Tugthus.
Det er fordi fangerne dengang, de skulle også arbejde. Og så Kromer Goldsmidsfabrikker, de lavede blandt andet stof. Og så satte de nogle væve ind på Horsens Tugthus, og så sad fangerne og vævede nogle flotte stoffer. Men fru Jensen og fru Pedersen kunne jo ikke gå ind på fængsel og sige, jeg vil gerne kigge på de stoffer. Så derfor så kørte man det ud til de større byer. Og derfor så er der udsalg fra Horsens Tugthus her i Kolding. Hvor mange var der med til at lave Kolding Miniby? Ja, fra starten af, der var 17. Men i dag, der er vi 45 aktive medlemmer, der bygger. Hvorfor skulle det være huset fra 1860 til 1870? Det er fordi, at vi vil gerne lave dem så nøjagtigt som muligt. Og vi er sikre på, at i 1860, jamen der har vi tegninger, eller i hvert fald beskrivelser af, hvordan husene så ud. Det var der ikke tidligere. Så derfor. Hvad er det så spændende at bygge de her huse? Jamen altså, det er enormt spændende at få det til at ligne de rigtige huse. Ja. Og så er vi jo en samling pensionister, ja. Så der er også en masse socialt i det. Ja. Altså, vi mødes jo næsten hver dag og drikker kaffe sammen og har det hyggeligt sammen, så der er også meget socialt i det. Men også at få det til at ligne og få alle de små detaljer med, som gardiner og blomster i vinduerne og alle baggårdene med lokummer og hvad der ellers er. Hvor får I materialer til at bygge de hus, og hvordan? Altså, mursten og tagsten, det laver vi selv. Ja. Vi har et lille teglværk, hvor vi selv laver murstenene og teglstenene og tagstenene og brænder dem også. Ja. Og vi laver faktisk alting selv. Ja. Bindingsværk laver vi selv, vinduer og døre, alt laver vi selv inde på vores værksted. Ja. Det her hus, vi står foran, det er apotekerens hus. Ja. Det har han bygget, og dengang, så rådhuset her, ligger lige ved siden af, der borgmesteren, han havde en ølstue inde på rådhuset, og apotekeren, han havde en vinstue i forbindelse med apoteket. Og mens der boede folk op på slottet, så kom de jo ned og skulle drikke, og så var der jo en kamp om, skulle de gå til apotekeren, eller skulle de gå til borgmesteren. Og så blev de sådan lidt uvenner. Og det var de sørme i mange år, indtil apotekernes datter forelskede sig i borgmesterens søn. Ja. Så blev de gode venner. Ja. En anden lille sjov historie, det er den gade her. Den hedder Petersiliegade, og det hedder den, fordi dengang der boede folk op på Koldinghus, op på slottet, der var der en nyttehave oppe fra Staldgården og helt ned til Helligkorsgade. Der var en nyttehave, men da slottet så brændte i 1808, jamen, så lå den bare og blev til ingenting. Og derfor så fandt man ud af, at der var mangel på huse, så bygger vi huse her. Og så kaldte man så gaden for Petersiliegade. En af vores medlemmer, han sagde, det kunne egentlig være sjovt at finde ud af, om de mennesker, der boede i det hus, hvad der skete. Og så gik han tilbage og kiggede, og det, han fandt så ud af, at de to mennesker, der boede der, de hed Iversen, at de havde rent faktisk været gift i 25 år i 1865. Så der var egentlig sølvbryllup i 1865.
Hvor mange gæster kommer der og besøger minibyen? Vi har lige gjort det op for i år, og der er vi oppe på 20.000 mennesker, har været ned og se Kolding Miniby. Registreret 20.000, og måske har der været flere. Tak for at jeg måtte se Kolding Miniby. Ja, velbekomme, Brian. Jeg håber, du har fået noget ud af det. Jamen, det har jeg. Og du er altid velkommen igen. Ja. Hej. Hej. Det lykkedes dog ikke for ham, at han smadrede byen, men det var en rigtig spændende historie, han fik fortalt. Og til allersidst, og nu her til sidst, har vi lige en god lille tegnefilm med et par kaniner. I udkanten af en skov, lige i nærheden af dig, bor der to skovkaniner, som bor nede i en kaninhule lige under en kastanjetræ. Her har vi Ninus. Han er den kloge kanin, og han er altid på vagt. Og så har vi Sofus. Han er den nysgerrige kanin, og det kan godt give problemer. Når man bor i nærheden af en skov og en guldrødsmark, så er det ikke så tosset at være en kanin. Bestemt ikke, når man er skovkaninerne. Sofus, så er der frokost. Vi skal have guldrød. Det var mærkeligt. Han plejer da at komme, når der er mad. Jeg må hellere lede efter ham. Sofus! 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 Hvor dævn bliver han af? Jeg er heroppe, Ninus. Sofus! Hvad laver du deroppe? Jeg prøver at få fat i det der æble der. Hør, det her kommer nok bare på dig, Sofus, men du er vel klar over, at kaniner ikke kan klatre i træer. Nå, nej. Ja! Nej. Au! Mange tak, fordi du greb mig. Det var så lidt. Au! Juhu! Du kan i hvert fald glæde dig til at se alle afsnit af Skovkaninerne i næste uge. I godt, Sofus. Hvad mener du med det, kære ven? Ja, det er Sofus, vi har i studiet. Tusind tak for i dag, og på rigtig glade gensyn. Nå, Poul, vil du ikke også prøve at gøre ligesom Sofus at klatre op i et træ efter et æble, der sidder løs? Nej tak, jeg har skudt en kanin. Er du sikker på det? Det kunne jeg lige være noget for dig. Ej, vi har lidt nok, men vi har Ninus til at klatre op. Og skal vi bare på noget? Ninus. Du mener... Du mener ham, og du mener kaninen, som æblet faldt ned og ramte?